Jeg hedder Christel Ladegaard, og jeg er medejer af en virksomhed, der hedder EPO, og vi lever af at hjælpe folk med at blive bedre til at præsentere. Og i dag der skal jeg give nogle fifs og tricks til, hvordan man kan blive bedre til at præsentere sig selv og sin virksomhed. Jeg er oprigtigt virkelig glad for at være her i dag. Det er ikke nogen hemmelighed, at det der med at få kvinder til at bruge deres stemme noget mere, det er virkelig en kernesag for mig, fordi jeg møder til dagligt virkelig mange kvinder, som er sindssygt dygtige i deres fag ude i de store danske virksomheder. Og ligegyldigt hvor dygtige det er, så er der altid sådan en lille nagende tvivl i deres stemme. Eller der er i hvert fald mange af dem, der oplever det. Og det synes jeg er sindssygt ærgerligt, fordi vi har så meget at byde på. Så derfor er jeg virkelig glad for at være her i dag. Og nu har Anne jo egentlig fortalt, sådan, hvad for en virksomhed jeg kommer fra. Jeg kan godt lige sige lidt om, hvorfor vi er sat i verden. Det er fordi, I har sikkert alle sammen prøvet det, deltage til en eller anden intern præsentation, eller være til et møde, hvor I tænker, det var fandme kedeligt. Rigtig mange præsentationer er død, kedelige, intetsigende, for lange, bliver leveret med, hvad skal man sige, sådan en tilbageholdende energi. Og derfor er vi sat i verden. Vi er simpelthen sat i verden for at udrydde kedelige, intetsigende præsentationer, og vi har nok at lave. Så det er rigtig dejligt. Men formålet med, at jeg er her i dag, det er, at jeg vil rigtig gerne give jer nogle konkrete værktøjer til, hvad der gør en præsentation rigtig god. Hvad er det, der skal til? Både i indhold, men også i leverance. Fordi vi kan jo ikke kun snakke om, hvad skal I sige? Det handler jo også om, hvad I gør. Allerede nu har I jo vurderet, om I kan lide mig, eller ikke kan lide mig. Og I behøver ikke at sige, hvad I tænker. Men det gør vi jo, før vi vurderer indhold. Og vi har så sindssygt travlt med at vurdere, at vi skal sige det rigtige, eller når i vores forberedelse, det handler om, jeg skal sige det rigtige. Men det er faktisk det andet, der kommer først. Og det vil jeg gerne bruge noget energi på, begge dele i dag. Men inden at jeg giver jer nogle værktøjer, så har jeg et spørgsmål til jer. Det er, og I skal bare tale med jeres sidemand. Nu er I sindssygt mange, og jeg har ikke nogen mikrofon på. Så jeg kommer til at gøre sådan her, når jeg synes, jeg har snakket nok. Og så skal I tie stille. Prøv at tænke på de præsentationer, I har set, som I synes var rigtig gode. Det kan også bare være til en familiemiddag, en 50-års fødselsdag eller sådan noget. Hvad er det, der gør, at når nogen taler, så er det rigtig godt? Hvad er det for nogle elementer? Det kan både være det, de siger, men det kan også være måden, de siger det på. Prøv lige at bruge bare lige 1,5 minut. Prøv at tale med jeres sidedame om det. Okay. Jeg vifter lige med armene. Det her kan man jo snakke om rigtig længe, og jeg er sikker på, at I har virkelig mange gode eksempler, men jeg kunne godt tænke mig at høre et par stykker af jer, hvad I har talt om. Hvad har I talt om nede på det bord? Nu prøver jeg lige at få øjenkontakt. Ja, du får også lov. Du må gerne. Kom. Vi snakkede rigtig meget om karisma og energi, altså den energi, man ligger i, når man taler ud, og man kan mærke, at den person, der taler, er i en eller anden form for flow, at der er en positiv energi, når man taler ud. Ja, og jeg er faktisk meget glad for, at du bruger ordet karisma. Fordi, nu bliver det lidt højpandet, men Aristoteles han beskæftigede sig også med, hvad der gør, at vi vurderer folk som værende troværdige. Og en af de ting, det er, nu kommer jeg til at tage det her oplæg i omvendt rækkefølge, fordi du sagde noget, som jeg egentlig synes er interessant. Det er, hvad er det, der gør, at vi vurderer taleren som værende troværdige, eller vi bliver interesseret, og vi gider at se på dem. Og det har helt klart noget at gøre med den energi, de bringer til bordet. For vi kan godt mærke, om folk taler fra et sted, hvor de oprigtigt tænker, hold kæft, jeg glæder mig sådan til at sige det. Eller om det er, nu håber jeg, de synes, det er spændende. Eller, nu håber jeg har forberedt mig godt nok. Det kan vi godt se. Så den der passion, eller hvad man siger, den ved jeg, I alle sammen har, fordi I har startet jeres egen virksomhed, og det gør man kun, hvis man tror på det. Så den er jeg 100 sikker på, I har. Så det er det ene element faktisk i det der med troværdighed. Jeg kommer tilbage til det. Sorry. Andre ting, I har talt om? Ja? Altså det der med at overraske. Altså dronningens nyhedstal er et meget godt eksempel, når man snakker der. Så tænker man lige, der kommer et eller andet interessant lige om lidt. Ja.
Nu så jeg den ikke selv, for jeg sad i en flyver og fik beskeden, der landede. Det var også ret vildt. Men det er rigtigt, det der med at gøre noget overraskende. Og det hænger faktisk sammen med karisma, fordi det er noget med, så tør vi også at vise personlighed. Hvis vi gør noget, de ikke havde forventet, så viser vi også, hvem vi er. Ja? Øjenkontakt. Ja, hvorfor siger du det? Fordi det er et spørgsmål om at netop connecte. Ja. Så det er vigtigt. Altså, man skulle tro, at jeg aftalte det. Jeg viser jer noget lige om lidt. Ja, det handler om at connecte, fordi det, der er, gør en præsentation god, og det er faktisk det, der er aller vigtigst. Hvis der er en af de vigtigste ting, I skal tage med fra i dag, så er det, at en god præsentation handler ikke om alt det, I siger. Det handler om, hvor gode I er til at skabe kontakt til jeres modtagere. Det er faktisk det handler om. Og altså, jeg vil gerne lige vise jer noget. For vi har udviklet noget, der hedder det er en lidt langhåret beskrivelse af det måske, men noget, vi kalder connection-barometeret. Og det handler om, hvad er det for nogle værktøjer, vi har for at skabe kontakt til vores modtagere. Og man kan gøre det, nu er det ikke fordi, I skal gøre det i sådan en slavisk rækkefølge, når I præsenterer. Det er bare ting, I kan sådan putte ind i puljen og rode rundt i, og så kan I bringe dem i bordet. Men den første, det er, at vi har øjenkontakt. Og det, der sker, nu ved jeg ikke, hvor mange af jer præsenterer med PowerPoint for eksempel. Ja. Jeg har ikke set jer gøre det, men altså rigtig mange mennesker, de gør sådan her, når de præsenterer med PowerPoint. Og så laver de det, jeg kalder PowerPoint karaoke. De simpelthen læser højt, det modtagerne også kan læse. Og det er jo faktisk ret dårligt, for kunne I bare sende en e-mail. Ikke? Så allerede der dør det. Der er også sikkert også rigtig mange af jer, der har online-møder. Og der er det jo, det ved I alle sammen, så er man på Zoom, så ser man folk, der sidder og kigger på noget andet, fordi de har 2 skærme, og de sidder og læser højt og sådan noget. Kig nu ind i det kamera, så vi får en simuleret følelse af, eller vi får følelsen af, der bliver kigget på mig. Vi mennesker er født til at gå i kontakt med hinanden. Og øjenkontakt er der, hvor vi gør det. Så øjenkontakt skal I huske, og så må man altså kunne sine ting godt nok til, at man har øjenkontakt. Man kan jo ikke stå og læse højt og hænge sine egne talenoter op her. Det er jo i virkeligheden enormt arrogant. I stedet for burde man måske gøre det her, og så lægge talenoterne her. Nå, det var øjenkontakt. Så er der noget andet, der også virker rigtig godt. Det er, at folk kan genkende sig selv i det, der bliver sagt. Det ville være mærkeligt, hvis jeg stod kun og snakkede om mænd i dag, for eksempel. Fordi et kvindeligt netværk. Eller jeg har undervist mange år i salgspsykologi. Jeg har undervist sindssygt mange mekanikere. De var primært mænd. Det ville være mærkeligt, hvis alle de eksempler, jeg brugte i dag, var det. Kan I følge mig? Så det er også noget med at bruge eksempler fra modtagernes kontekst, som de kan genkende og spejle sig i. Det er med til at skabe kontakt. Jeg ved ikke, om I kender det format, der hedder TED Talk. Ja. Vi træner når der er TED Talks i København, så træner vi talerne. Og det er jo sådan nogle monologer af information, og det vi gør allermest ud af, det er faktisk det her. Det er, husk nu at kigge rundt, husk nu at implementere nogle rigtig gode eksempler, og så arbejder vi også med det næste skridt, som handler om at stille retoriske spørgsmål. Det her kunne være det. I kender sikkert godt det. I skal lave en vigtig præsentation i morgen, og I begynder allerede at tænke, hvad skal jeg sige, og hvem er der, og sådan noget. Jeg stillede jer et spørgsmål der, og jeg forventer ikke, at de alle sammen sidder og siger, det kender jeg godt, jeg kender det også godt. Men forhåbentlig har jeg skabt en refleksion inde i jeres hoved. Og det er det, en god præsentation kan. Den kan få jer til at reflektere over det, der bliver sagt. Så det er det, der er formålet. Det er ikke, at I bare siger en hel masse. Det er jo, at der sker noget i hovedet på dem, I taler til. Noget, man også kan gøre, det er at stille spørgsmål til hele publikum, og det har jeg jo faktisk lige gjort. Hvad er en god præsentation? Og man kan også være meget direkte, og man kan forberede gode spørgsmål til sine modtagere. Hvis man kender dem og sige, Pernille, nu kan jeg ikke lige se, hvor du sidder. Men Pernille, hvad gør du egentlig, når du skal bla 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 skaffe nye kunder? Eller hvad gør du for at netværke? Så kan jeg forberede sådan et spørgsmål. Det kræver bare, at man stiller gode spørgsmål, for der er rigtig mange, de stiller dårlige spørgsmål, når de laver præsentationer. De siger sådan noget, er I med mig? Giver det mening? Har I nogle spørgsmål? Og i virkeligheden, det der spørgsmål, det må I aldrig stille. Har I nogle spørgsmål? Det er sådan noget, folk siger for at komme ud af deres præsentation igen. Det er sådan her. Så, det var det. Nogle spørgsmål? Så det er bare sådan en
udgangsreplik. Så tænk lige over, hvis I stiller spørgsmål, hvad I gerne vil bruge dem til. Og det er ret vigtigt, at I tænker over det her, fordi al forskning omkring præsentationer viser, at jo hurtigere I interagerer og involverer jeres modtagere, jo mere tager de med fra det, I siger. Det synes jeg er ret interessant. Og så kommer det sidste lille trick, det er, at I skal simpelthen ture og tie stille. Pauser er en superkraft i præsentationsteknik. Pauser er helt magiske. Når der er stilhed, så kan I reflektere. Så det er virkelig vigtigt. Er der andre ting, I har talt om i forhold til den gode præsentation? Ja? Altså, man bruger sin krop til og sine hænder til at sige ja, og så gik vi den vej, eller Ja. tænker op eller ned, eller du ved, at man bruger sig selv, det forstærker budskab. Det forstærker budskab. Altså jeres krop, og især armene, det er nærmest sådan kroppens svar på PowerPoint. I kan jo vise med jeres krop, hvad det er, I gerne vil understrege. Så kropssprog er helt klart vigtigt, og det er jo også det, der afgør, hvordan I læser den person, der taler. Det er også det, der afgør, om I synes, det er karismatisk, for eksempel. Ikke? Så altså, I kan læse kropssprog bedre, end I kan læse ord, faktisk. Så det er utrolig vigtigt, at I tænker over det. Ja. En sidste ting, som jeg gerne lige vil komme ind på i forhold til, hvad der gør en præsentation rigtig god, det er, at der er et meget klart formål. Altså, jeg ved ikke med jer, men jeg har i hvert fald set virkelig mange præsentationer, hvor jeg har tænkt sådan efter 10 minutter, okay, altså, hvad var det egentlig? Jeg kan ikke rigtig forklare, hvad det var, jeg hørte. Jeg ved heller ikke rigtig, hvorfor jeg hørte det. Kender I det? Og det er meget ofte, fordi der mangler et klart formål. Altså, hvad er det? Hvorfor gør I det her? Og i virkeligheden, så kan man sige, hver gang I laver en mødeindkaldelse, eller I åbner munden, eller I siger noget, så tager I en lille bitte bid af andre menneskers liv. Altså, I bruger faktisk noget af deres kostbare tid på at sige ingenting. Og det synes jeg er ærgerligt, og jeg hører tit den her, så siger folk, jamen jeg har sgu ikke tid til at forberede mig. Det er der mange, der siger, jeg har ikke tid til at forberede mig på at levere den her præsentation. Prøv lige at gange den tid op, du har i forhold til, hvor mange har du inviteret på det der møde. Lad os sige, at du taler i 10 minutter, og du spilder 5 menneskers tid. Så er det ret arrogant at sige, at man ikke har haft tid til at forberede sig. Ikke? Og en af de ting, jeg synes, man skal forberede sig på, det er at formulere et meget klart formål. Så skal vi se her, om jeg kan få den her tilbage. Så i virkeligheden skal I spørge jer selv, når I præsenterer, hvorfor er det egentlig, at du forstyrrer? Der kan være mange grunde. Og når man skal lave et pitch, eller man er selvstændig, så kan der være alle mulige grunde. Det kan være, det er bare til info. Det er fordi, jeg gerne vil have, at I skal købe mit produkt, I skal købe min idé. Det kan også være, jeg vil gerne have nogle penge fra jer. Jeg vil gerne have, at I skal investere i det her. Det kan også være, fordi jeg vil gerne have, at I træffer en beslutning om, hvad vi skal gøre næst i fremtiden. Eller jeg vil gerne overbevise jer om, at I skal være bedre til noget, eller I skal ændre ad. For der kan være alle mulige grunde. Det, som er rigtig interessant, det er, for hvis skyld taler I. Og rigtig mange talere taler indefra og ud. Jeg kunne godt have startet med at sige i dag, jeg ved en hel masse om præsentationsteknik, og det vil jeg gerne fortælle jer om. Men det gjorde jeg ikke. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til overhovedet, hvad jeg gjorde. Men det var ret bevidst, jeg sagde, at jeg vil gerne give jer nogle konkrete værktøjer, så I kan blive bedre. Kan I se forskellen? For hvis skyld siger jeg det. Så I må rigtig gerne starte med at tale udefra ind. Der er ikke nogen, der kommer og hører på jer for jeres skyld. De kommer for deres egen skyld. Det er også derfor, I sidder her i dag. I kommer, fordi I gerne vil have noget. Eller I har en forhåbning om et eller andet, ikke? Om I så får det, det ved jeg ikke. Men I skal spille jeres modtagere vigtige. Det er for jeres skyld, at jeg er her. Jeg synes også selv, det er sjovt, det er ikke det. Men jeg vil gerne give jer noget. Så I skal virkelig tænke over sådan, hvorfor er det egentlig, at jeres virksomhed er her, for eksempel? Det er jo ikke fordi, jeg synes, det er spændende at... Nå, hvad er det, jeres virksomhed gør for andre? Så det er i hvert fald også en ting, I kunne bruge noget energi på. Er der andre ting, der er blevet nævnt i forhold til det her med den gode præsentation?
Ja. Man kan høre, hvad der bliver sagt, og der bliver talt tydeligt og ikke for hurtigt. Ja. Må jeg være helt ærlig, være fuldstændig ærlig, hvor mange af jer får sådan lidt nerver på, når I skal tale? Og det er helt normalt. Okay, tag lige et billede af det der. Ræk lige hånden op, ikke? Og jeg vil bare fortælle, at nu møder jeg jo så sent som i går, der underviste jeg en leder i en ret fremadstormende virksomhed, som sidder i internationale bestyrelser og sådan noget. Og hun sagde, det var et kursus i præsentationsteknik, og hun sagde, nogle gange kan jeg faktisk ikke sove, når jeg kan godt lide at præsentere, men nogle gange op til, så kan jeg sgu ikke sove, fordi der sker noget i mig, der sker også noget i min krop. Og det er fuldstændig normalt. Og det der med at tale langsomt nok, for eksempel, det kan være rigtig svært, når man er presset. Jeres nervesystemer tror i virkeligheden, at I skal dø, når I skal præsentere. Altså der har vi sådan nogle reptilhjerner, der bare tænker, det her det er en totalt farlig situation, så der begynder alle mulige mekanismer at gå i gang. Nogle af jer begynder måske at svede. Nogle af jer får sådan røde pletter op af halsen. I kan mærke, det er skidesvært at stå stille. Altså der sker alt muligt. Og det der med at tale langsomt, det er voldsomt svært, hvis man føler, at man har en bjørn i nakken. Og at man skal flygte, fordi der starter sådan et flugtinstinkt. Heldigvis kan man gøre noget ved det. Jeg vil bare gerne lige understrege. For det første er jeg glad for, at I var så ærlige, at I rakte hånden op. Bare for at sige, at det er sindssygt normalt. Jeg har nærmest ikke mødt nogen, som ikke har de der nerver. Desværre afholder det bare rigtig mange for at tale. Eller tænke sådan, det behøver jeg ikke lige, eller jeg undgår lige den her situation. Det vil jeg opfordre jer til at gøre mere. Fordi jo mere I gør det, jo sjovere bliver det. Det kan godt være, at I aldrig kommer til at elske det, men I er bedre, end I tror. Sådan er det bare helt generelt. Punktum. I er bedre, end I giver jer selv credit for. Okay. Jeg har jo lovet at give jer nogle værktøjer. Og som jeg sagde, så er der ligesom de her 2 forskellige ben i forhold til en præsentation. Og nu vil jeg godt, at temaet her i dag, det er en elevator pitch. Eller et elevatorsnak, som jo er rimelig kortfattet og sådan, måske ikke kræver den vildeste struktur. Men jeg vil gerne vise jer et værktøj, som kan hjælpe jer i forhold til at skabe noget godt indhold. Og senere i dag, så vil jeg gerne tale lidt om, hvad er det så for en form, I skal levere det i. Så der kommer vi ind på det der med kropssprog. Nu skal I se her. I den der indkaldelse, eller det der var lavet på LinkedIn, så stod der strukturdronning. Og det mener jeg virkelig. Langt de fleste præsentationer, ligegyldigt hvor lange de er, kan gøres meget bedre ved, at man arbejder lidt med struktur. Og det kan være rigtig svært. Hvor mange af jer sådan præsenterer på daglig basis, eller i hvert fald en gang om ugen? Ja. Må jeg spørge nogle af jer, der vil dele, hvad gør I egentlig, når I sådan forbereder? Hvad I gerne vil sige? Helt lavpraktisk. Åbner I computeren, skriver ned i PowerPoint. Hvad gør I? Ja. Altså, jeg taler med mig selv. Ja, du taler med dig selv. Ja, det gør jeg. Det er smart. Så er der ikke nogen, der er uenige. Men hvad siger du så til dig selv? Jeg forestiller mig, at jeg taler med dig for eksempel. Ja. Om jeg skulle holde præsentationen til dig. Så jeg sætter mig ind i, hvad er det for en? Ja. Ja. Og så forestiller jeg mig, at jeg skal tale til dig. Ja. Om det, jeg nu har og brænder for. Ja. Hvordan sørger du for at få den rigtige struktur på det, du vil sige? Det er lige det. Det har jeg nemlig ikke. Nej. Jeg skal præsentere lige om lidt, og sådan noget gør jeg ikke. Jeg går bare op og gør det. Jeg kan ikke forklare det hvorfor. Nej. Jeg ikke har struktur. Nej. Er der andre, der har overvejelser omkring det? Jeg er bare nysgerrig. Ja. Jeg laver en disposition. Det er som regel tekniske indlæg, jeg laver. Ja, hvad laver du? Bare lige, så kan du også lige få en mulighed for. Ja. Så det er jo sådan, så for at man selv holder overblikket, ikke? Så hvad er det egentlig, jeg skal fortælle om? Og så få sat det op i en eller anden ramme, så det er lidt nemmere at lave. Ja. Altså, det hjælper egentlig, det hjælpeværktøj, ikke? Ja. Undskyld, nu skal det ikke være et interview af dig, men prøv lige at forklare mig og alle de andre, hvad er det for en virksomhed, hvad er det for nogle? Jeg er broingeniør, jeg vedligeholder broer for stat og kommuner og sådan. Nå, sejt. Sejt. Så det er meget teknik.
Okay, og hvem kunne det typisk være, du holdt en præsentation for? Jamen, jeg skal faktisk holde en præsentation på en konference for 300-400 mennesker her med på måneder. Ja. Det har jeg gjort før. Ja. Men det er jo kollegaer, så det er jo teknik. Ja. Men så er det med at finde ud af, hvad er indholdet egentlig, og hvad er det ligesom, vi skal ende med? Ja. Hvad er det, de skal tage med? Ja, og det er nemlig det rigtig gode spørgsmål. Det burde altid, hver gang I skal åbne munden, burde det faktisk altid være ligesom den krog, I har, eller den ledestjerne, I har, for hvad er det, jeg skal putte ind i min præsentation. Og ikke et ondt ord om ingeniør. Jeg har altså undervist rigtig mange ingeniører. Og det, der er udfordringen, når man ved meget teknisk for eksempel, eller meget juridisk, eller meget et eller andet specialist noget, det er, at man tænker, at de skal sgu vide det hele. Min modsat, de skal vide alt det, jeg ved. Og det er derfor meget ofte bliver det lidt for langt, og lidt for... Jeg siger ikke din af det. Jeg siger bare nogen af det. Så bliver det lidt for langt, og lidt for teknisk, og lidt for detaljeret faktisk. Så det kan hjælpe, hvis man spørger sig selv, hvad er det, jeg gerne vil have? De går derfra med, hvad er formålet? Og I skal kunne formulere det i én sætning. I én sætning. Og der er nogen, og det var faktisk en ingeniør, han skulle lave et indlæg om nogle vandrør i et eller andet op på Grønland. Det var ret teknisk, nogle systemer op på Grønland. Og så siger jeg forstår det faktisk ikke. Kan du ikke lige forklare det i en sætning? Så siger han, det kan jeg ikke, fordi det er utrolig komplekst. Men problemet er jo bare med den tankegang, det er, at hvis du ikke kan forklare det i en enkelt sætning, og det er så komplekst, hvordan tror du så, det er at forstå fra nogen udefra? Vi forstår ret simpelt, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er ikke fordi, jeg vil have, at I skal tale ned til jeres modtagere, men vi forstår for eksempel rigtig godt i eksempler. Vi forstår ret dårligt i detaljer. Så hvis nu man siger, at formålet er, at de skal forstå at bruge det her nye system, hvad kunne det være, formålet er med din præsentation? Jeg skal fortælle om drift og vedligehold af træbroer. Ja, og hvorfor skal de høre det? Og det skal de høre, fordi at, der er mange, der ikke ved, hvordan man drifter og vedligeholder en træbro, og vælger det fra, fordi de er svære og dyre at vedligeholde. Til gengæld er de ret billige at bygge. Ja. Så kan de være glatte, når det er frostvejr. Hvad gør man så folk ikke skøjter rundt og sådan noget? Ja. Det er det, vi skal få nogle idéer til, hvordan man kan gribe opgaven an. Fordi deres arbejde er at vedligeholde broer. Okay. Nogle af dem, det er jo alle mulige. Så hvis vi nu går tilbage, nu ved jeg godt, at jeg springer lidt i det. Nu er jeg skide dårlig til at holde den røde tråd selv. Men jeg vil bare lige komme med det her eksempel. Det er, man skal passe på med mange præsentationer, bliver nemlig bare til info. Her er info om, og jeg siger ikke det dine, nu tager vi det bare som et eksempel. Her er info om, hvordan man vedligeholder træbroer. Okay, kan de så sige. Men tænk nu, hvis det var, at man i stedet for sagde, for jeg er sindssygt glad for at se jer. Formålet med, at I er her i dag, det er, at jeg gerne vil give jer nogle konkrete værktøjer eller indsigter i, hvor nemt det egentlig er at vedligeholde træbroer. Det er godt for jeres kommune, fordi de er billige at bygge. De er lidt dyre i drift, men til gengæld et eller andet, ikke? Så begynder det pludselig at have noget, de skal. Kan I se det? Og hvis vi ikke kan formulere det med et meget klart formål, noget de kan opnå, noget de kan undgå, så bliver det bare til info. Og jeg vil rigtig gerne have, at jeres præsentationer ikke er bare til info. De skal nærmest være bandlyste. Fordi så er det bare så kan man lige så godt bare lige sende et lille brev eller noget, eller hænge det op på en slide. Så det skal vi skal ville noget med det. Og det kan vi jo så bruge i vores struktur til at bygge en rød tråd ud fra, okay, hvis det er det her, vi gerne vil have, at de skal have et begreb om, hvordan vedligeholder man træbroer, så kan jeg vælge, hvad jeg skal proppe ind i min præsentation. Det betyder, at jeg udlader alt muligt andet. Og så begynder den allerede at blive kortere, min præsentation. Kan I se det? Så målet er ikke at tale så lang tid som overhovedet muligt for at vise, at man har lavet lektier, at man kan sit stof. Målet er at få nogen til at forstå et eller andet, så de kan ændre adfærd eller gøre noget andet, eller beslutte sig for noget, eller blive begejstret for noget, eller få lyst til et eller andet. Ikke? Det er jo derfor, vi holder en præsentation. Men det gode salgspitch bør altid have 3 dele, eller det gode elevators pitch bør altid have 3 dele. Og det gør alle præsentationer. Så uanset om I taler i 30 sekunder, eller i 2 timer, så skal jeres præsentation ligne denne her model. Nogle af jer har måske set den i dansk engang. I virkeligheden er det bare, at jeres præsentation skal have en indledning, den skal have en midte, og så skal den have en afslutning.
Jeg ser over 1000 præsentationer hvert år. Og jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at i hvert fald 90% af dem, de starter og slutter i maven. Der er ikke nogen, hvorfor hører jeg det her? Hvad er det, jeg skal? Indledningen, det handler om, at I virkeligheden bare siger, hvad det er, I vil sige. Hvorfor skal de høre det? Og så udruller I det, I har tænkt jer at sige. Og så skal I lave en afslutning, hvor I siger, hvad I lige har sagt. For ellers så bliver det lidt den her, jeg viste før. Ja, det var det. Og det vil vi jo rigtig gerne undgå. Jeg siger ikke, at det er forkert. Jeg siger bare, at det kan gøres mere elegant. Og det der med indledningen er sindssygt vigtigt. Fordi i indledningen vurderer I, om I synes, taleren er troværdig. Det er der, jeg afgør, gider jeg eller gider jeg ikke. Og rigtig mange, de laver sådan en indledning, hvor de improviserer lidt. De tænker, den tager jeg bare derude. Men det kan altså ret godt betale sig. Både for jeres modtagere, men også for jer selv, at I har øvet den indledning rigtig godt. For det, der sker, det kender I sikkert også alle sammen. Det, der sker, når I har stået sådan 30-40 sekunder op på gulvet, eller der, hvor I nu præsenterer, så begynder I også at lande. Der sker simpelthen noget. Man kan se på folks kropssprog, de ændrer sig. Man kan se, nu er jeg her, det er egentlig okay. Det er jo ærgerligt ikke at starte sådan. Så, i indledningen til den gode elevatorsnak, eller hvad kalder man det? Elevatortalen. Der skal I simpelthen fortælle, hvem I er, og hvad det er for en udfordring, jeres virksomhed kan løse, eller hvad det er, I laver. Hvorfor er I egentlig sat i verden? Og det kan også være en historie, det kan også være, der var en af jer, der har en dyrebutik. Ja, jeg elsker dyr, og jeg kan købe dem hele tiden. Og det er faktisk rigtigt. Hvad er behovet her i Odense for en ny dyrebutik? Hvad behovet er? Ja. Ja. Undskyld, det var ikke for at udstille dig, men... Men det er jo fordi, folk har så mange hunde, for eksempel. Ja! Ja, og så har man behov for at komme ned i en butik, hvor der er nogle mennesker, der ved noget om de produkter, man skal bruge, så man løser nogle udfordringer for folk med dyr. Ja! Så er der ikke andre hundebutikker? Altså, er det kun til hunden din? Nej, det er alt. Det er til alt? Alt dyr. Okay. Men der er ikke nogen, der er så gode. Okay, så du har nogle andre ting? Ja. Okay, er de flottere? Det er nogle mere specielle produkter. Altså mere unikke produkter end mange af de andre. Okay. Har fokus på tilbehør, der er ikke så meget på foder. Ja, det kan godt. Det kunne perlehandsbånd der. Ja. Dem har min hund også. Det kunne for eksempel være, jeg synes, at jeg hed... Hvad hedder du? Stine. Ja, jeg hedder Stine. Jeg har... hvad hedder din butik? Loppetjansen. Jeg har Loppetjansen i Odense. Grunden til, at jeg åbnede min butik, det var, at jeg synes simpelthen, at det, man kunne købe i Odense af dyretilbehør, det var for kedeligt. Folk vil rigtig gerne have fede ting til deres dyr. De vil gerne have, at de ser godt ud, ligesom deres børn. Og det er det, jeg laver. Det er det, jeg kan hjælpe jer med. Ikke? Og så kan det være, hvorfor kommer det an på, hvad får modtageren ud at høre det her. Og det kommer jo an på, hvem I taler til. Så det her er jo afgørende af, hvem er det, du taler til, og hvad er det, du gerne vil med det. Vil du have investorer til, så skal du nok sige, I skal vide, at det er en god business case. Men hvis det er her i kvindenetværket, så kan det være, jamen, at de skal komme ned forbi dig. Hvis de har hund eller kat, og de gerne vil have en fed kurv til deres, som pæn inde i stuen. For eksempel. Ja. Ikke? Sorry. Og så det vigtigste, det er, at du kan lave en eller anden kort opsummering. Vi skal vide, at du slutter. Det må ikke være, nå ja, så nu ved du det. Så kan det være et eller andet call of action. Jeg glæder mig til at se jer, eller hvis man er rigtig fræk, hvornår kommer du? Eller men nu ved du, hvor der ligger en butik med ting, som I har brug for, hvis I har dyr. Det er bare for, at det bliver elegant. Kan I følge mig? Der skal være ligesom en indpakning. Så det her ikke bare hænger og svæver. Jeg har en dyrebutik. Okay, det er godt for dig. Det var ikke ment som skæld ud. Det er bare for at sige, at man kan jo godt være sådan lidt strategisk i forhold til, hvordan man formulerer det, man siger. Og jeg mener virkelig, denne her, hvis alle gjorde det her, så ville man spare sindssygt meget tid
brugt den her model, ikke kun til elevatortaler, men bare generelt på møder og sådan noget. Hvis alle brugte den her, hver gang de skulle sige noget på et møde, wow, hvor ville man spare meget tid ude i alle virksomheder. Grunden til at indkalde til det her møde er, jeg vil gerne have en beslutning fra jer. Nu går vi i gang. Så simpelt er det.